Godt. Vi skal prøve at se lidt nærmere på den her opgave fra eksamenssættet i februar 2019. Og det er opgave 1, hvor vi får givet en bestemt matrice herop, og så skal vi gøre forskellige ting med den. Vi skal bestemme determinanten af et bestemt udtryk, den her matrice minus lambda gange i, hvor i er en identitetsmatrice. Vi skal bestemme nogle egenværdier til a, og vi skal finde egenvektoren til hver af egenværdierne i B. Så det handler meget om egenskaberne ved den her matrice. Så lad os prøve at se lidt nærmere på den. I den første del opgave skal vi prøve at se på, hvad determinanten af det her udtryk er, altså a minus lambda gange i. Og a, det er den matrice, vi har fået givet i opgaven. Så 2, 1, 3 og 4 minus, og så har vi lambda gange med identitetsmatricen, som har et tal ned langs diagonalen og ellers nuller. Så den ser ud på den her måde. Så hvis vi regner det her ud, så får vi 2 minus lambda 1, 3 og 4 minus lambda. Fordi lambda bliver gange ind på de to et-taller her, så kan jeg trække matricerne fra hinanden, som vi har som udgangspunkt. Så nu bliver opgaven at bestemme determinanten af den her. Og skal jeg bestemme determinanten af et udtryk som det her, så kan vi se på produktet af de diagonaler, der går nedad, og derefter træk produktet af de diagonaler, der går opad fra. Så det giver os følgende. Så vi har 2 minus lambda gange med 4 minus lambda minus, og så den opadgående diagonal, der hedder 3 gange 1. Og lad os lige prøve at se, jamen, hvad giver det her alt i alt. Vi har 2 gange 4, det er 8. Vi har 2 gange minus lambda, det er minus 2 lambda. Minus lambda gange 4, det er minus 4 lambda. Minus lambda gange minus lambda, det er plus lambda i anden. Og så minus 3 gange 1, så minus 3. Og så mangler vi at få pyntet lidt på udtrykket her. Vi har lambda i anden. Vi har minus 6 gange lambda, og vi har 8 minus 3, det vil sige plus 5. Så det er determinanten af den størrelse herop. Så lad os lige skrive determinanten af a minus lambda gange i er lige med det her. Så det var løsningen på den første opgave. Så tager vi fat i den næste. Det består i, at vi skal sige bestemme egenværdier. En ting, jeg glemte at nævne før, det er, at vi egentlig har et andet navn for den her determinant, og det er det karakteristiske polynomie, som vi også kan bestemme eller beskrive med p af lambda. Og egenværdierne til en matrice opfylder nemlig, at det karakteristiske polynomie er 0 med de egenværdier, vi har. Så vi skal altså finde værdier af lambda, der gør, at det her udtryk bliver lige præcis 0. Så vi skal løse ligningen 0 lige med lambda i anden minus 6 gange lambda plus 5. Og der kan vi tage fat i viden fra gymnasiet med at finde ud af, jamen, hvad er konstanterne i det her, og så sætte dem ind i løsningen for andengradsligningen. Så vi har et ettal, der står her foran a. Vi har minus 6, der står foran, ja, vi har et ettal, der står foran lambda i anden. Det er dem, vi kalder a. Vi har minus 6, der står foran lambda. Det er det, vi kalder b, og så har vi c hernede. Og løsningsformlen, vi kender fra gymnasiet, hedder minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4 gange a gange c. Sådan her, og det hele delt med 2 gange a. Så nu kan vi hælde værdierne ind her. Minus b, hvor b var minus 6, det giver 6 plus minus, og så kvadratroden af b i anden, der er minus 6, så det giver 36 minus 4 gange 1 gange, og det var et femtal, vi havde herovre. Og så delt med 2 gange a, som var 1, sådan her.
Så mangler jeg bare at forsimple det her. 6 delt med 2 gange 1, det giver 3 plus minus. Så skal vi have kvadratroden heroppe. Der har vi 36 minus 4 gange 1 gange 5, det er minus 20, så har vi 16 tilbage. Vi skal så sige del med 2. Kvadratroden med 16, det er 4 delt med 2, så det er 3 plus minus 2. Så det er egenværdierne. Så lambda kan være 3 plus 2, altså 5, eller lambda kan være 3 minus 2, 1, og begge det her er egenværdier. Til den her matrice A. Godt. Så det skal vi lige huske senere. Godt. Og så den sidste del at gøre, det er at beregne egenvektoren til hver af egenværdierne i B. Så nu skal vi fat i vores matrice 2, 1, 3, 4. Og så skal vi indsætte egenværdierne. Så vi skal egentlig se på den her A minus lambda gange i. Og så indsætte værdierne her, så kører Gauss elimination. Det er opgave at se. Nu skal jeg tjekke, hvad det var. Matricen 2, 1, 3, 4. Og så lad os bare starte med at sætte lambda lige med 5. Så vi siger minus 5 gange identitetsmatricen. Og det vi får tilbage, det bliver så 2 minus 5. Så det bliver minus 3 og 1. Og så har vi et tretal her. Så har vi 4 minus 5. Så det giver minus 1. Og vi kan se, at de her to linjer minder rigtig meget om hinanden. Og det vi egentlig mangler at løse nu, det er at finde en vektor, som man kan gange på her. Sådan. Som gør, at alt det her bliver 0. Og hvis vi kan finde den her vektor, jamen så har vi fundet egenvektoren til lambda lige 5. Og vi kan lige prøve at, eller for det første kan vi se, at det her ligningssystem, det er faktisk præcis det samme, fordi den øverste ligning plus den nederste ligning, det giver 0. Så de indeholder præcis den samme information, begge ligninger. Så jeg kan nøjes med at finde en løsning til en af dem. Hvis jeg nu tager den øverste, den her op, og ganger x på, så giver det svaret til, at jeg har minus 3 gange x1 plus 1 gange x2 skal være lige med 0. Det var altså ligningen herfra. Og så står der mig frit for at vælge, hvad skal være x1 være, eller hvad skal x2 være, så bestemt den anden. Ja. Så hvis jeg nu vælger at sige, jamen x2 og isolere den størrelse, så skal jeg flytte den her minus 3x1 over på den anden side. Det giver så 3x1. Og så kan jeg vælge at sige, jamen x1, hvis jeg sætter den til at være 1, så skal x2 er 3, så den her vektor er egen vektor til A med egen værdi 5. Godt, så det havde vi fundet ud af her. Og så skal vi lave præcis samme regnestykke, bare hvor vi sætter lambda lige 1 ind i stedet for 5. Hernede. Så lad os prøve at se på den. Så vi har 2, 1, 3 og 4 minus 1, 0, 0, 1. Nu har jeg allerede gange 1 tallet ind. Og det giver så 1, 1 og 3, 3. Jeg kan lige skrive det her for lambda lige 1. Og så skal jeg igen se, om jeg kan finde noget, der løser ligningen 1 gange x1 plus 1 gange x2. Det skulle lige være x1 hernede. Ud fra det her finder jeg, at min x skal være 1 og minus 1. Fordi hvis jeg nu sætter et tal ind,
på x1's plads, så for at det her går op, så bliver x2 nødt til at være minus 1. Og derfor får jeg værdien herover med, hvor vi så får, at vektoren har egenværdien 1. Og vi kan faktisk vælge at teste det her. Det ligger sådan lidt ud over opgaven, men det skader ikke det store at gøre. Så hvis man lige vil bruge et øjeblik på det, så er det okay at gøre. Og den måde, man tester det på, det er, at man tager den oprindelige matrice, man skulle finde egenværdien til, og så skriver man egenvektoren på, eller ganger den på, så man vil teste, om man faktisk gerne egen vektor. Og så ganger man igennem, så siger vi 2 gange 1 plus 1 gange minus 1, det giver et tal. Så 3 gange 1 plus 4 gange minus 1, så 3 minus 4, det giver minus 1. Og det her kan vi skrive som 1 gange med 1 over minus 1, som var præcis det samme som den vektor, vi startede med. Altså er 1 over minus 1 en egen vektor til matricen, vi startede med egenværdien 1. Så de her to, de er ens. Og så har vi en egen vektor, eller en egen værdi. Der. Og den anden, det var så, hvad hedder det, 1 og 3. Og det kan jeg så gøre på samme måde med 1 gange, eller 2 gange 1, det er 2 plus 1 gange 3. Det giver et femtal, og så har vi 3 gange 1. Det giver 3 plus 4 gange 3, det er 12. Det er 15. Og det kan vi så skrive som 5 gange 1 over 3. Så har vi vores egen vektor. Og vi har vores egen værdi. Så nu har vi i opgavesættet, vi kører lige helt tilbage til start, vi har bestemt determinanten af den her størrelse, vi har bestemt egenværdierne ved at se på nulpunkterne af determinanten, eller det karakteristiske polynomie, som determinanten af den her også hedder, og derefter har vi fundet egenvektorerne til begge egenværdier, vi har fundet i A. Og desuden har vi tjekket, at de her egenvektorer rent faktisk er egenvektorer til den oprindelige matrice med de egenværdier, vi ønsker, at de skulle have. Så er vi godt igennem hele opgaven, og det håber jeg har givet lidt overblik over, hvordan man kan håndtere den her opgavetype.